Hej allesammen, velkommen til den her video. Ja, der har været lang tid, hvor jeg ikke har været på YouTube igen. Og så har jeg tænkt, hvorfor? Og det er simpelthen fordi, i dag laver vi en vlog, glemte jeg lige at sige. Men det er fordi, min telefon der har været så mega irriterende. Så det er derfor. Men kom med. Jeg skal komme med. Men vi ses. Ej. Altså. Jeg har lige klippet.